Så må du være dog blive en pind, jo. Ja. Så kan jeg jo filme samtidig. Jeg har også et kort med 7 timer. Men det kan desværre ikke være på den der. Nå, det kan det kun ikke. 5 timer og noget, der kan være. Så kan man 2 timer. Nå, kan et større kort vil det være godt. Altså. Jeg ved ikke, om man kan få flere. Det tror jeg sgu godt, man kan. Det tror jeg. Du har måske allerede sat et kort frem til mig? Ja, det har jeg. Nå, ved du hvad, jeg hælder selv, ikke også? Du har også problemer med armene, ligesom jeg har jo. Ikke? Da vi. Nå. Det ser jeg også, det der. Ja, hvad? Ja, han er meget sød. Det er en dejlig hund. Ja, det var sådan en hund, man skulle have jo. Jamen, desværre må jeg ikke have hund mere. Nej. Men jeg har en Der er delen også langt ned, hvis du skal lufte den. Jeg har en nymfe, så har den lige. Nå, okay. Det er jeg også ude i Vangkvarter, hvor jeg bor. Det er jeg også ude i Agervang, hvor jeg bor. Nå, okay. Nå, det var en DVD'er. Ja. Det var sgu sejt. Så ja, den skal jeg nemlig bruge til den næste. Og så vil jeg begynde på det.